vil du gerne have det mest stabile bredbånd, du kan få, så kommer du ikke udenom fibernet. Men billedet er lidt mere nuanceret end det, så lad os prøve at tage et kig på det. Som udgangspunkt kan du få 3 typer bredbånd. Du kan få fiber, du kan få kabel-tv, og du kan få mobilbredbånd. Af de her løsninger, så får du i fiberforbindelsen det hurtigste internet, det mest synkrone internet og det mest stabile internet. Kabel-tv er dit nummer 2 alternativ. Der kan være udfordringer på enkelte centraler, hvor der er mange på nettet samtidig mellem 19 og 22, og så vil det påvirke hastigheden i de her spidsbelastningsperioder. 4G og 5G er super nemt at sætte op, men du kan godt, kan man sige, hvis du bruger langt fra mesten, hvis der er mange på nettet samtidig, for eksempel hvis der er nogle sportsevents, så vil stabiliteten og hastigheden falde på de her 4G og 5G forbindelser. Hjemme hos dig selv, der kan du påvirke det ved selvfølgelig at routeren tæt på din computer, eller hvad det er, du bruger til at gå på nettet med. Du kan stille, hvis det er 4G eller 5G, så skal den her router placeres, således at den får bedst mulig signal fra mesten af. Du kan sætte en ekstern antenne også på din router, så du får endnu bedre signal udefra. Og ellers så er det selvfølgelig kvaliteten af routeren. Så kan der være noget wifi-opsætning, hvor at hvis der er mange andre trådløse forbindelser i nærheden af dig, så skal du ind og rode med sådan noget kanalopsætning og sådan nogle ting. Hvis det er, at du gamer, så kan det være en fordel at have en lav ping og en lav latency. Kan også have en betydning, hvis du laver meget videoopkald. Og der er ikke nogen af os, der gider at have en forbindelse, hvor at, du sidder og ser streaming, og så er der udfald på. Og der er risikoen bare større på de her 4G-forbindelser især. Og ellers som min generelle anbefaling, har du mulighed for at få fiber, så gør det. Alternativt få det via kabel-tv eller coax. Og kan du heller ikke det, så få en 5G-forbindelse og worst case 4G. Men forbindelserne i dag er generelt stabile nok til, at du kan bruge dem alle sammen som en stabil platform. Og hvilken udbyder du skal vælge? Jeg havde taget en, hvor du har mulighed for at indtaste din adresse, og så kan du efterfølgende se, hvad det anbefaler til dig på netop din adresse.